Hej, mit navn er Mads, og jeg læser mekanik, som er en civilingeniør, og jeg er på andet semester af kandidaten. Jeg var en af dem, som havde fyldt min prioritetsliste sådan fuldstændig ud, fordi jeg var interesseret i mange forskellige ting, og jeg var ikke sådan helt sikker på, hvad jeg skulle læse. Og jeg endte med at beslutte mig for maskiningeniør, som bachelor hedder. Og det var mens jeg lå i en sofa på højskole, omringet af højskolevenner, så det var ikke sådan særlig højtideligt. Men det tror jeg heller ikke, det behøver at være, faktisk. Fordi det er sgu umuligt at vide, hvordan en uddannelse er, før man har prøvet den. Så man kan lige så godt bare prøve at kaste sig ud i det. Og jeg kan hjælpe med, hvordan det er at gå fra gymnasiet, eller et sabbatår, og så til universitetet. Og jeg kan hjælpe med, hvordan det sociale liv er, og hvordan det faglige liv er, og hvordan det faglige niveau er. Og måske, hvordan man sådan skal tænke rent fagligt.